sætning, som siger noget om vinkel mellem to vektorer. Jeg har trekanten her, Hallo. hvor der er to vektorer, hvor der er en vinkel imellem. Det er den her regel her, vil jeg så gøre brug af senere hen. Her har jeg så ikke helt trekanten endnu, men den vil jeg lige tegne færdig. Sådan her. Udtrykket ved den her side kan jeg så finde ved at se på de her to vektorer her. Altså vektor A går fra den her side opad, det vil sige, at den her side kommer til at hedde minus A plus B. Så vi skriver op på den her måde. Minus A plus B. Ja, jeg vil starte med at skrive den her side op her. Og nu bruger hun så cosinusrelationen til at bevise. Ja, det er oplagt her at bruge cosinusrelationerne til at beregne vinklen i det korte trekant. Og den her side vil jeg så beregne ved at bruge den regel herover. Da jeg kan se, at de her to det minder om hinanden. Jeg lige skal skrive en anden her. Så kan jeg bruge reglen herover for at beregne den her side, venstre side. Det vil jeg lige hurtigt gøre. Bare parentes. Nej, det er A. Gange med samme. Og den her kan jeg så se. Den her. Det skal lige siges, at de her streger, de angiver sidelængderne af vektorerne. Og jeg kan så se, at den her minder igen om den her, så den kan jeg så beregne på samme måde. Samme fingre. Ja. Ja, og resten skriver jeg bare som det er. Så skal jeg så regne gange ind parenteserne her. Ja, gør jeg lige. B gange B. A gange B. Er lige med... Nej. Minus. Hvor? B gange B minus A gange B minus A gange B. Du skal tage den anden nu. Ja. Ikke lige med, men minus. Så tager du vektor A. Nå, den her gang igen. Nå. B. Og minus igen. Nej, så er det plus. Nå, er det rigtigt. Nej, vektor A gange vektor A. Sådan. Så skal vi så lige med så gang med igen. Så det ja. Så er det bare vektor A gange vektor A. Yes. Fordi der er plus, så skal den ikke skifte noget. Nej, fordi der er plus foran. Ja, okay. Fordi der er plus, så skal den ikke lave, så skal den ikke gangsætte.
Nå, så det var... Okay, plus. Sådan. Og så bare minus 2 gange. Altså cosinus af B. Der står cosinus af B her. Så kan jeg så se, at nogle af de her kommer til at gå ud med hinanden. B gang B gang B kommer til at gå ud med B gang B herovre. A og A. Og det vi har tilbage. Ja, så kan jeg så reducere og skrive, det vi har 2, den her skal man så til at være 2. Ja, 2. Minus 2. Ja, minus 2. Sådan. Ja, og så skal vi se lige nu, den her side er så kun minus 2. Nej, minus 2 går jo ud med minus 2. Nå, det kommer jeg. Gange A. Ja, her. Sådan, gange cosinus til B. Så kan jeg så se, at så kan jeg så se, at minus 2 går med minus 2. Det vi har tilbage, det er A gange B. Er lige med længden af A gange B gange cosinus af B. Og så vil jeg gerne isolere cosinus af B. Og for at gøre det, skal jeg så dividere A gange B ved den anden side. Så det kommer til at stå vektor A gange vektor B divideret med sådan. Så har I fået den samme, så vi er nået til det samme resultat som bevisen. Jeg skal så bevise sætning 5-7, som er et determinant areal. Og den siger så, at et parallelogram, der er udspændt mellem to endelige vektorer A og B, er, at arealet af determinanten til skalefaktoren A, B, er det samme som at sige A gange B, som er præcis det samme som at sige A gange B gange sinus til B. Og nu vil jeg gerne bevise det her. Vi skifter din tavle. Så. Altså et parallelogram er jo sammensat af to sammensatte trekanter. Så optegner vi trekant. Så det her vil være B, skalefaktoren B, og det her vil være skalefaktoren A. Nu kan vi se, at vi har en hvad kan man sige, en halv trekant. Og for at finde vektor A og B, er det rigtigt? Ja, videre. Okay. Nu kan vi se her, at vi har en halv trekant. Og det vi gerne vil vise, er, at vi kan udregne af arealet af den her trekant. Så tegner vi den så selvfølgelig sådan der. For at finde arealet af den her, så bruger vi bare vores normale regneregler for trigonometrien. Det er jo, at vi finder arealet ved at sige en halv. For det er kun den halve trekant, det er ikke det hele, det er kun halvdelen. Så siger vi gange skalefaktoren til A med B. Og der er det så længden. De her streger betyder længden. Og så selvfølgelig gange sinus. Men for at bevise, at det her er rigtigt, så kan vi gøre det, at vi opstiller det i diagram. Vi skal lige tavle igen. Sådan der. Og sådan. Og det vi gør med den øverste trekant, det er, at vi kan jo ligesom sætte den på, så at den siden her kommer til at være på punktet 0. Så vi tegner den lige. Sådan her. Selvfølgelig en streg. Så har vi den. Og grund til, at vi kan gøre det her, det er, at det er lige meget, hvordan man sådan lægger den. Men det her det er bare for at gøre det nemmere. Så
Den her side kalder vi for V, fordi det er jo vinklen. Den her side kalder vi så for skalefaktoren A, og den her side det er skalefaktoren B. Når vi så er nået så langt, så skal vi jo komme frem til, at hvordan kan det her udregnes til at blive det her. Det er det, man tænker over. Så derfor har vi de her regler fra enhedscirklen. Hvis vi nu tager en enhedscirkel, en enhedscirkel selvfølgelig, så ved vi jo, at det er lidt kræft, men ja. Så ved vi jo, at den her side altid vil være V. Og længden herfra hertil er 1. Så for at finde arealet af det her, skal vi jo sige A gange B gange sinus til V. Ved at finde A, så skal vi kigge på, hvad den er på x-aksen og hvad den er på y-aksen. Og på x-aksen kan vi se, at A bare er A. Så det vil sige, at skalafaktoren A er faktisk A over 0. Og grunden til, at den er 0, det er fordi, at den ikke stiger i y-aksen. Den forbliver på 0. Når vi så skal finde B, så ved vi jo, at den her side, den kalder vi for B2, og den der kalder vi for B1. Og vi ved jo allerede, at siden af den her trekant, eller firkant, kan man så sige, den kalder vi for cosinus til V. Og den her kalder vi så for sinus til V. Det vi så gør, er, at vi gør præcis det samme ved at kigge på y-aksen og x-aksen, y og x. Og det vi kan se på x-aksen, det er, at B, altså for at finde B, skal vi sige vi jo B1 og B2. Og hvis vi først kigger på B1, hvis vi først kigger på B1, så kan vi jo se, at den er cosinus til V lang. Så det vi gør, er, at vi siger, at den er cosinus til V gange skalafaktoren til B, altså længden af B. Og det gør vi præcis samme på den her side af y-aksen. Fordi her ved vi jo allerede, at den her længde kalder vi jo for sinus til V. Det er en skæv cirkel, men ja. Så her vil det stå, at den er sinus til V gange skalafaktoren til B. Når vi så har fundet ud af alt det her, så kan vi jo komme frem til, at vores bevis, som siger jo, at skalafaktoren til A gange skalafaktoren til B gange sinus til V er lige med arealet. Og det er det, vi lige har bevist. Ved at vi indtaster de her værdier, og ganger det med sinus til V, så får vi arealet. Så det her, det vil jo bare, som sagt, betyde, at man bare siger skalafaktoren til A, som er de her værdier, gange skalafaktoren til B, som er de her værdier, gange sinus til V, som er vinklen. Og så hermed er så, hvad kan man sige, sætningen så bevist. Tak skal I have. Jeg skal i dag bevise projektionsformlen, og den skrives op således. A, og så B, og så har vi en vektor her. Og det her, det betyder A's projektion på vektor B. Den skrives så sådan her. A-vektor gange B-vektor divideret med længden på B-vektor opløftet i anden ganget med B-vektor. Det er rigtig flot skrevet, ikke? Jeg sagde jo lige før, at det her, det betød vektor A's projektion på vektor B. Det vil jeg gerne lige fremvise grafisk. Vi tegner en vektor her. Den har den her retning, ikke også? Og så tegner vi en vektor her, som starter det samme sted. Og den går så den her vej. Den her kalder vi vektor A. Og den her kalder vi vektor B.
Projektionen af vektor A på B betyder, at vektor A falder vinkelret på vektor B, således at vi har 90 grader. Så det vil sige, at det går sådan her ned, og den her laver vi lige stiftet. Det her er så projektion, og her er der så 90 grader. Okay. At det her, det er så vektor A's projektion på vektor B, som er der, og den har en retning, og det er den her. Så det her det er faktisk en helt ny vektor, vi har. Og så har vi også fået en tredje vektor, eller en fjerde vektor, fordi den her, det ser vi på som en vektor C. Så C-vektor. Er vi der stadig? Yes. Eller er I faldet i søvn? Nej. Det er lige før, men det går nok. Du går bare i gang. Ja, men det gør jeg da. Okay. Det første vi opskriver, det er så, at vektor A's projektion på vektor B plus vektor C er lige med vektor A. Er I stadig med? Ja. Oh my god. Du går bare i gang. Hvorfor siger I ja? Bare gå i gang. Hvorfor siger I ja? Det er okay. Okay, så går det. Undtagelseslig. Jeg skal i dag bevise projektionsformlen, og den skrives op således. A, og så B, og så har vi en vektor her. Og det her, det betyder A's projektion på vektor B. Den skrives så sådan her. A-vektor gange B-vektor divideret med længden på B-vektor opløftet i anden ganget med B-vektor. Det er rigtig flot skrevet, ikke? Jeg sagde jo lige før, at det her det betød vektor A's projektion på vektor B. Det vil jeg gerne lige fremvise grafisk. Vi tegner en vektor her. Den har den her retning, ikke også? Og så tegner vi en vektor her, som starter det samme sted. Og den går så den her vej. Den her kalder vi vektor A. Og den her kalder vi vektor B. Projektionen af vektor A på B betyder, at vektor A falder vinkelret på vektor B, således at vi har 90 grader. Så det vil sige, at det går sådan her ned. Og den her laver vi lige stiftet. Det her er så projektion, og her er der så 90 grader. Okay. At det her, det er så vektor A's projektion på vektor B, som er der, og den har en retning, og det er den her. Så det her det er faktisk en helt ny vektor, vi har. Og så har vi også fået en tredje vektor, eller en fjerde vektor, fordi den her, det ser vi på som en vektor C. Så C-vektor. Er vi der stadig? Yes. Eller er I faldet i søvn? Nej. Det er lige før, men det går nok. Du går bare i gang. Ja, men det gør jeg da. Okay. Det første vi opskriver, det er så, at vektor A's projektion på vektor B plus vektor C er lige med vektor A. Er I stadig med? Ja. Oh my god. Du går bare i gang. Hvorfor siger I ja? Bare gå i gang. Hvorfor siger I ja? Det er okay. Okay, så går det. Undtagelseslig. I hvert fald, vi fortsætter. Og fordi at vinkel C står vinkelret på vinkel B, så kommer det til at hedde, at vektor C gange vektor B er lige med 0. Og det er fordi, at skalarproduktet er lige med 0. Prægproduktet giver altså
Er vi der stadig, Sebastian? Ja, det er vi. I kunne nok ikke se det. men Vil du det var- gerne være sød og være lidt seriøs, tak? det var en vlog. Okay, jeg skal nok være seriøs. Okay. Ja, når vi ser på den... Ja, når vi ser på den grafiske fremstilling, kan vi se, at vektor A's position på vektor B, altså den her vektor, som vi har her, er parallel med vores vektor B. Er vi enige? Er vi enige? Ja, det er vi. Godt nok. Vi er enige. Super. Okay. Nå ja. Det næste, vi skriver, er, at når to vektorer er parallelle, så kan man gange begge de her vektorer med en konstant, således at de udligner hinanden. Det vil sige, at vektor A's projektion på vektor B er lige med B-vektor gange en konstant. Så hvis B bliver ganget med en konstant, så kan den komme herned, og så vil den altså være lige med vektor AB. Og på samme måde kan vi sige, at vektor B er lige med A's projektion på B gange. Så den her vektor, den kan også ganges med en konstant, så det giver det samme som det. Okay, så har vi deroppe. Okay. Så er der galt med min stemme. Du går bare videre. Ja, selvfølgelig. Der var sgu da masser af plads i en anden. Nej! Nej! Altså nu tror jeg, at vi lige skal sænke. Hold os i ro. Jamen, det gør jeg så. Du går bare videre, tak. Jamen, det gør jeg selvfølgelig. Okay. Det vi starter med at skrive nu er CD. Er lige med A-position på B. Nej, sorry. Det er A minus A's projektion på B. Ja. Det er set, okay. Det, og vi kombinerer det med, det her bliver så kombineret med den vi har deroppe, som siger C gange B er lige med 0, er lige med A. Ikke? Og så kommer det jo til at stå, at okay, vi ved nu, hvad C er, ikke også? Og det er A's projektion, eller A-vektor. I skal forestille jer, at det er C, ikke? Så det er A-vektor minus A's projektion på B, så er det i parentes, gange B-vektor. Og det giver så 0. Det er ligesom det, der står deroppe. Men nu har vi ligesom defineret, hvad C-vektoren er. Og det er her. Så det er det, der står nu. Okay, hvis vi så fortsætter, så inddrager vi, det vi har skrevet deroppe, med at A-vektors projektion på B-vektor er lige med B-vektor gange en konstant. Og ja, den inddrager vi så, og så indsætter vi K gange B-vektor på A's plads, så står der A-vektor minus K gange B-vektor gange B-vektor er lige med. Ja, og så ganger vi bare med B-vektor. Således at der står ja, så står der bare, at altså vi opløser bare parentesen hver gang den her hen, ikke? Så står der A vektor gange B vektor minus K gange B vektor
det rigtig godt. Ja. Det gør det. Det gør det. Super. Og hvis vi så fortsætter, så kan vi sige, at B-vektor opløftet i anden er det samme som længden, hvis vi kigger på den oprindelige formel, længden af B-vektoren opløftet i anden. Så hvis vi fortsætter, så skriver vi A-vektor, B-vektor minus K gange længden af B opløftet i anden. Ja, vi vil så gerne have K til at stå alene, og derfor så dividerer vi. Okay, vi får nu K til at stå alene ved at subtrahere med det her, og dividere med længden af B. Så der står K er lige med A vektor gange B vektor over Nej, godt. over B i hans og så inddrager vi igen den der med, at A's projektion på B er lige med B-vektor gange K. Og så kan vi skrive, at altså så kommer den ind her i stedet for. Så står der A. B. Længden i anden. Og så er det bevist. Flot.